Her er Christian Rosbjerg, denne gang hjemme i Fredericia, og Øjvind Aargaard, denne gang hos din kæreste i Rødovre. Altså i forskellige dele af landet er harmonikanørderne lige ind over med en lille hilsen til jer. Det bliver ikke det store kæmpe afsnit med gæster denne gang, det er bare sådan en lille livstegn på, at vi er her stadigvæk. Det er nemlig det, det er. Vi prøver os lidt frem med den digitale verden med Zoom-møder. Det er jo blevet så populært lige for tiden. I hver vores, man kan sige, mere eller mindre isolerede lille verden, og prøver på at give et livstegn. Vi laver en minisode, bare lige for at fortælle, at der bliver mere. Og det, vi skal bare lige have fundet ud af, hvordan det kan køre med de her, hvad skal vi kalde det, sammen hver for sig løsninger. Ja, og vi har jo allerede, altså i anledning af nedlukningen i foråret 2020, så har vi jo været omkring det der med kun lige at kunne få strammet os an til en lille hilsen, og så er det jo altså blevet sådan igen, må man sige, og denne gang på en lidt anden måde, fordi det er ikke meget, jeg selv har fået rørt ved nogen harmonika i temmelig lang tid, mens du jo sådan set har været på Dansktoppen hele tiden. Og det er lige ved at være på det sidste nu, ikke? Jeg er røget ud på grund af, hvad kalder man det, restriktioner på maks 15 uger, man var med. Ja, så, men du var med i samtlige 15, og hvor mange af de uger lå du på førstepladsen? Tre. Og så var der vist tre uger, jeg var på en anden plads, og så var det så fordelt nogenlunde ligeligt mellem tredje og fjerde pladserne. Ja. Så det har været ret vildt, det har jeg godt nok ikke regnet med, at det ville være så vildt. Nej, altså i sig selv, at det er første gang nogensinde, at der overhovedet har været et instrumentalnummer med, er det ikke sådan? Jo, eller i hvert fald er blevet nummer 1, ja. Ja, altså på Danmarks Radios Danstoppen, så er det første gang, at det har fået lov til at være på den her måde. Så det alene var jo imponerende at få lov til, var den, der ligesom fik lov til at bryde den grænse. Ja, men vi ved så ikke rigtigt, hvordan fremtiden ser ud med det, om der pludselig vil være en anden linje, så der kan komme andre instrumentaler ind over. Det kommer jo fortsætte. Må ikke, der er nogen, der vil prøve det af. Altså, jeg forestiller mig ikke, at det sådan nødvendigvis behøver at være en enlig svale. Men jeg ved så samtidig også, at programverden for Danstoppen, Peter Sten, han fik jo også lidt at se til, fordi der var jo en del, der jo også havde kommentar omkring, de nu synes, det var i orden og så videre. Og men, det var der alligevel. Ja, der er jo altid nogen, som har en holdning til det, men man skal heller ikke gå meget uden for det normale, hvis der man kan sige det sådan i anførselstegn, uden at der er nogen, der sådan har en mening om, det skulle være i orden. Der har også været debatter omkring det der med, at man laver nye versioner af gamle melodier. Der er også det, om det skulle være om det er i orden, at man laver live-optagelser, om genren, den sådan får lov til at blive brudt lidt med måske lidt for meget rock, lidt for meget pop, lidt for meget, ja, det ved jeg ikke, om de har brugt folkmusik og jazz osv., men under navnet Danstop. Så man kan sige, Mette Polka, som jeg jo så havde med på Danstoppen her, den bryder jo i hvert fald også en grænse. Så. Ja. Men der er mange, der er hurtigt på aftrækkeren til at Men jeg kommer til at tænke på helt tilbage til, da I havde de der kæmpe store salgstal på dig og Jesper i starten. Og med Jens Peter sidenhen, ja. Ja, altså, der var I på hitlisterne på almindelige sådan ekstrabladets hitlister og sådan noget, ikke? Vi var på jeg har ikke helt styr på, hvor meget. Vi var nok på nogle hitlister i form af, hvad der også blev afspillet på radioer, men vi var jo i hvert fald på salgshitlister, ja. Og det var ret vildt, specielt på den første af de der harmonikatræfferplader, vi lavede. Den havde, der var vi jo på et tidspunkt, der var en uge, der var vi helt op at være have den fjerde mest solgte plade i landet. Ja. Så det gav jo selvfølgelig også noget. Det eksponerede os også ekstra meget, at vi ligesom lå højt på de lister, jo. Selvfølgelig, men dengang, der var ikke noget med at komme indenfor på Danstoppen. Nej, ikke på Danstoppen, men faktisk så blev den første plade nomineret til en Danish Music Award for bedste Danstop-udgivelse.
Okay, men dog uden at få lov til at komme ind på dansk. Ja, og dengang, der var det jo også uden tekst. Der har jo ikke været hvad hedder det, sang på nogle af de plader, vi lavede der. Så, men jeg tror måske også, at den var nomineret der, måske fordi, at den ligesom havde fået så stor opmærksomhed, at den var svær at komme udenom. Ja. Dengang. Og når man så spoler frem til i dag, så kan man sige, jeg har jo været på Dansktoppen virkelig mange gange, fordi jeg medvirker på mange af de udgivelser, som blandt andet Peter Vest, Vibeke Hoby, og for den sags skyld også mange andre kunstnere, som jeg ikke sådan har et, man kan sige, et dagligt samarbejde med, hvor jeg fungerer som gæstemusiker. Det har du jo også gjort flere gange. Så jeg har jo været på Dansktoppen mange gange, bare ikke altså under eget navn. Nej. Så det var jo lidt fedt at få lov til at prøve at være det sådan lidt med egen skrevet melodi og så videre. Min private historie med det, som jo er, at jeg har været med i gamle dage på Oceaner af Dansk Top-indspillinger, det var jo, at der var Søren Bundgaard jo tit mand, der stod for de indspillinger og havde et studie her i København. Mm-hmm. Og så var jeg sammen med ham i studiet, jeg ved ikke hvor mange gange, og lavede det. Så flyttede han jo op til Nordjylland på et tidspunkt, hvor han ikke var så mange år, fordi så fandt han på at flytte til Italien. Hvad er nu det hedder dernede, hvor det er, han bor? Toscana eller sådan noget? Toscana, ja. Ja, og der har han jo indrettet fint studie og alting, og han prøvede så at foreslå mig, om han ikke kunne sende nogle lydfiler, som jeg lige kunne sidde derhjemme og lave tjekket harmonika på og sende ned til ham. Mm-hmm. Men alt det der teknologi, det ligger ikke lige til mig. Og der er for langt at rejse til Italien for at spille på en halv CD, ikke? Åh, det er det godt. så det løb lidt ud i sandet der, men... Ja. Jeg ville heller ikke have været den, der kunne sætte sådan en lille samtale op, som vi to er kørende her. Jeg er jo kun med her som din ven, fordi du har ordnet alt det tekniske. Ja, altså, du har da trods alt skaffet dig en mikrofon, som du fik skaffet i forbindelse med vores første minisode der i maj måned. Jo, som jeg har anskaffet, fordi jeg omhyggeligt skrev ned på et stykke papir, hvad du sagde, jeg skulle købe. Men ikke desto mindre, så fungerer det jo, ikke også? Men jeg kan sagtens huske det der med Søren Bundgaard. Jeg mødte ham jo så først, da det var, han jo netop var flyttet til Nordjylland. For det var nemlig dengang, at jeg sammen med Jesper Jens Peter jo også lavede de her harmonikplader. Så der blev jeg også sådan sat lidt ind i det her med at være studiemusiker, fordi der var nemlig også flere af de der udgivelser fra den gang, hvor at jeg lige var inde og indspillede harmonika. Ja, ja. Det er meget muligt, byen har tårne på, men det morer mig altså mere end morgen at gå i de dæmringslyse gader hjem fra Atlon, møde første morgen. Men det er jo det der med, altså i dag, nu, specielt lige nu, hvor det er alle folk, de jo nærmest skal være derhjemme selv, så skal man jo næsten sidde og have sit eget lille studie og lave sine indspillinger osv. Altså der er jo nogen, der flittigt sidder derhjemme og spiller og lægger ting ud på Facebook og alle mulige ting. For nylig har jeg set, at Mogens Bækgaard, som jo har en tendens til at nævne i de fleste af vores podcasts, at han jo også sidder derhjemme og finder gamle numre frem, som han har spillet måske for 30 år siden eller sådan noget. Og nu må du svare mig lige på en ting. På nogle af de der mange indspillinger, han sidder med derhjemme, der virker det som om, han har tilføjet midi-lyd i sin venstre hånd. Ja, jeg tror, han spiller midi-bass på, der er. Jeg tror ikke, Christian, hans søn, han lige er så meget derhjemme mere til at lige kunne stå bag ved at spille kontrabass. Min gode ven Reimer Bo, som jo også spiller en udmærket Christian Søgeharmonika, han spurgte mig, fordi han havde været inde og kigge på de der morgenting, og sagde, hvad sker der? Hvad er det, han laver? Og sådan noget. Forklar mig lige det her. Så måtte jeg sådan lige nærkigge et par af morgens de der klip. Ja. Og jeg er helt overbevist om, der sidder ikke nogen ved siden af, jeg spiller, fordi bas og guitar, som er det, der kommer med, følger 100% timingen, også i rubato-stykker og sådan noget, følger det totalt venstrehåndsknapper. Mm-hmm. Jeg undrer mig bare over, at Mogens, som har sådan et fornemt, dyrt, specialbygget instrument, at han har rodet med at putte teknik ind i det.
Der er flere, og Mogens han har nu egentlig også gjort det flere gange på scenen, hvor det er, at ham og blandt andet Søren Brix har spillet sammen, at så har han jo sådan set bare spillet med midi-bassen på, når det er, at for eksempel Christian ikke har været med til at spille kontrabassen for den. Så det er noget, der er flere og flere, der ligesom gør, og nu kan du sige, at er sådan et fint instrument og så videre. Altså, jeg tror næsten ham, han har købt den fra, Preben Andersen fra Odense, som jo har, Odense Harmonika Center. Han har jo næsten alt den tid, jeg kan huske, brugt midi-bass, når han har optrådt, også på scenen og så videre. Så det er jo noget, flere og flere gør af, jo. Jeg har ikke rigtig teknisk forstand på, hvad man bygger ind, men der må på hver eneste knap i venstrehånden, der må der være noget bygget ind nede under, sådan, så den kan registrere det og videresende det. Nej, ikke på hver knap, så vidt jeg ved, fordi at der er jo, man kan sige, og der er jo nok, men det har noget med de der kombinationer at gøre. Jeg kunne forestille mig, at den registrerer nok, hvilke toner det er, at den går ind og aktiverer. I stedet for hver anden grund til, at den vil lave på det hele. Det må Mogens Bækgaard fortælle os om, eller en anden en på et tidspunkt. Men jo, der er jo masser af teknik i det jo, for at det kan. Jo, og jeg er nok bare lige uvidende omkring, at man gør det der, men jeg ser for mig, at et meget fint, meget dyrt instrument i originalversionen, det kan jo blive lidt påvirket af alt det der bliver rodet og skræmmende med og installeret og skruet på og sådan noget i bassiden. Går det ikke ud over instrumentets grundværdi? Jo, men det er jo lidt det samme som når det er, man har mikrofoner i harmonikaen, tænker jeg. Ja, så bliver der brugt huller til at sætte ledninger igennem og alt muligt. Der kommer jo lidt fremmed læme der i, hvilket så også betyder, at akustikken inde i harmonikaen jo ligesom bliver lidt anderledes, men jeg må indrømme, jeg har ikke lagt mærke til, om sådan noget sådan decideret går hen og laver så store udfordringer. Men jeg, nu kan jeg ikke engang huske, hvad Mogens harmonika. Jeg tror, hun har købt det sådan en femkoret, han har, som i forvejen er godt fyldt op. Og der kunne jeg godt forestille mig, at der vil, jeg ved ikke engang, om han har noget på sin højre hånd, men ikke desto mindre, så alt, hvad du fylder på, der i en harmonika, som i forvejen er fyldt godt op med tonestok, og hvad ved jeg, det må jo tage noget klang. Jo, og så vidt jeg husker, så er den der Borsini, er det vist, som vi snakker om her, den har han jo så fået specialbygget, så der er flere meloditoner på, end der normalt vil være. Den er med, han har fået udvidet med 2 ekstra toner i toppen, tror jeg nok. Ja, hvad er det, der plejer at være på sådan en tangentharmonika? Det må du jo næsten vide bedre, end jeg gør. Overhovedet ikke. Nej. Jeg 120 basser, det er jo en standardmodel, og så er jeg nede på 96 for ikke at få ondt i ryggen. Men jeg har ikke engang talt, hvor mange der er i højre. Nej, men er det ikke sådan 41, 43, 45 stykker eller sådan noget? Ja, jeg ved det sgu ikke. Ja, det nu bliver det for kompliceret. Men man kan i hvert fald sige, nu var det dig, der bragte Mogens på banen, at det har da været tydeligt på Facebook, at han har haft god tid til at lige genopfriske en masse af sine gamle numre. Jeg ved ikke, hvor mange det er, han har fået lagt ud nu, om det er 50-100 stykker eller sådan noget. Nej, jeg har heller ikke lige helt tal på dem, men jeg lægger da mærke til dem, hver gang jeg åbner Facebook, så kommer der en ny melodi fra ham. Men før ham, og man kan sige, han vil nærmest pioneren inden for det der, det har jo været Otto Arne, som jo har annonceret sine koncerter og nærmest lavet ønskekoncerter, hvor at folk kunne skrive ind til ham. Og men han er helt steady, ikke? Har han ikke en fast rytme, han overholder? Jo, det mener jeg bestemt, han har. Er det en gang om ugen, tror jeg? Eller hvad? Er der flere? Jeg må indrømme, jeg følger det ikke hver gang, men han har da holdt den kørende siden, det ved jeg ikke, maj, april eller sådan noget, tænker jeg. Det har nok været en af de mere, hvad hedder det, man kan sige seriøse optagelser, han har fået lavet der, men så vidt jeg ved, så har han jo også flere kameraer stående og har sit fine udstyr der, men nærmest så der han kunne lave de vildeste optagelser med, ja det ved jeg ikke, men jeg var næsten sådan, at jeg kunne forestille mig, at jeg bare kunne sidde derhjemme og lave optagelser og så sende ud til andre folk, der skulle bruge harmonika. Ja, det vil jeg tro, han gør.
så ikke haft lige så meget tid til at sidde og lave privatindspilninger og yndlingsnummer og lægge ud på Facebook og sådan noget der, som der er visse andre, der har. Det er fordi, og nu kommer det store stolthedselement her, jeg har haft corona, som ikke var så slemt for mit eget vedkommende. Jeg slap for at skulle på hospitalet og skulle bare være isoleret i 15 dage hjemme i min lejlighed, og så var det overstået igen. Men jeg blev smittet samtidig med min kæreste, som blev noget mere hårdt ramt med hospitalsindlæggelse og respirator, og stadigvæk i gang med et ret langstrakt genoptræningsforløb. Og der vil jeg bare sige, når man har været i nærheden af den grove version af corona, det er altså en lortesygdom. Og jeg har personligt rigtig svært ved at være venner med dem, der demonstrerer mod coronarestriktioner. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. De skulle bare vide, hvordan det kan være. Men det, nu er vi ved at være ud af det. Men det er jo så også det, der er det helt vilde, fordi at nu har du jo fortalt om både din og din kærestes situation, og den er jo så forskellig fra, hvordan andre folk kan opleve det, hvor det er, de jo vel nærmest går totalt symptomfri igennem sådan en periode, at de i princippet bare får en positiv melding, og så er det ligesom der. Mm. Og så, som specielt med din kæreste, som er jo helt forfærdeligt at tænke på, men hvor er det da dejligt at høre, at hun er i bedring og altså nogle ting, men forfærdeligt at komme igennem det. Og så og måske også lige, nu ved jeg ikke, hvor traditionelt du har det sådan med jul og altså nogle ting. Jeg kan ikke forestille mig, det er den bedste jul og nytårsaften, du har så lige haft i mandsmænd. Nej, der lå kæresten jo på hospitalet og svede mellem liv og død. Og på grund af så meget smitte blandt personale og alt muligt andet, så jeg kunne slet ikke... Der var 24 dage, jeg slet ikke kunne se hende. Blandt andet juleaften, men der var hun også helt væk. Så hun kan slet ikke huske juleaften. Og så vil jeg sige, det med symptomer, som du nævner. Jeg havde nok sådan noget standard, for jeg havde forskellige symptomer, men ikke mere, end at jeg kunne klare den derhjemme. Kæresten, rigtig, rigtig hårdt forløb. Og så den tredje, der blev smittet den samme dag som os, i et lille bitte slutteselskab. Yngre pige, hun blev testet positiv, men hun havde ingen symptomer. Så det kan ramme. Ja, det kan ramme meget forskelligt, men jeg vil sige, at af hensyn til dem, der eventuelt bliver ramt hårdt, pas godt på jer selv alle sammen. Det er min hovedoverskrift. Pas godt på jer selv. Ja. Mm. Og vi kan kun gå og håbe på, at det her det snart er over, så det er, at det ikke er noget, vi skal gå og frygte mere. Jo. Altså, det er jo, en ting er jo, at vi jo både savner at komme ud til folk og så videre, men det er også ret vigtigt, at der ikke er alt for mange, der ligesom, hvad hedder det, går hen og får sådan en oplevelse, som der I har haft. Ja. Men så. Selvfølgelig, nu kommer der med vacciner og alt muligt, nu håber vi. Ja. Men det kan jo godt være, med henblik på kommende rigtige episoder, som vi skal lave med gæster og sådan noget, at måske kan der i en overgangsfase være brug for din nyudviklede teknik. Det er jo en ny platform, vi er på siden sidst, vi arbejdede på den her måde. Ja. Hvor jeg forstår, at du vil også kunne etablere dig i Fredericia, mig i København, og så en eller anden fra Aarhus, vi snakker med, eller et eller andet sted. I princippet så burde det være muligt, og selvfølgelig er det ikke lige helt så nærværende, kan man sige, når det er, at vi ikke sidder over for hinanden og så videre, men der er i hvert fald ikke den store, hvad hedder det, smittefare af covid-19 på den her måde. Så jeg tænker på, at det var måske også en mulighed for, om ikke andet i hvert fald med mange af de folk, som det er, vi jo egentlig, vi har en lang liste af folk, vi meget gerne vil snakke med jo. Ja, er du tosset? Og så måske prøve at høre nogle af dem, om de har mulighed for at lyst til at medvirke på den her måde. Og det gør jeg måske også... Jeg kommer til at tænke på en, som vil bryde rammerne lidt. Du har lavet noget med både russer og færinger og sådan noget. Ja. Du også har haft en svensker i Norge, ja. Men en nordmand, som ligger lige for, som vi næsten lige har talt om, som ville kunne finde ud af det her format. Vi har snakket om ham før jo selvfølgelig, og han har faktisk også tidligere sagt, at det kunne være rigtig sjovt at være med i det her. Så må ikke, vi skal prøve at høre sådan en som Otte Arne, om han ikke lige kunne være med på det her? Han er også en teknonørd, så han vil da være oplagt til at teste sådan en, hvor vi er tre på linjen i det her format. Og hvis det går lidt for hurtigt med det norske, så satser jeg på, at der er du jo flydende, så det skulle ikke være noget problem. Nej, men han er ikke så svær at forstå som visse andre nordmænd. Nej, nej. Men selvfølgelig, jeg kan selvfølgelig godt forestille mig, at der kan være nogle...
nogle af vores lytter, som har lidt svært ved det norske, hvis det går for stærkt og så videre. Ja. Men så, Simon, så laver vi bare. Så er det med tekster nederst på skærmen. Det må være sådan. Ligesom mig, må have forskellige aflysninger i kalenderen lige nu. Hvor langt skal vi i fremtiden, før der ligesom står de spilleaftaler, som ikke er blevet slettet? Altså, her i januar og februar vil jeg gætte på, at du har fået slettet nogle aftaler, ikke? Altså, alt i januar er jo selvfølgelig blevet slettet, og jeg har også fået slettet ting i februar. Jeg har et enkelt, som stadigvæk står den 21. Ja. Februar, men det tror jeg ikke på, bliver gennemført, fordi at jeg forestiller mig også, at de restriktioner, som er sat til 7. februar, at de ligesom bliver forlænget i hvert fald en 14-dages tid endnu. Og så har jeg jo allerede fået aflysninger, faktisk helt så langt frem som i juni måned. Men det skyldes så af andre årsager, simpelthen fordi, at der er nogen, der ligesom skulle betale et arrangement ved nogle indtægter, de skulle have fået ved at have solgt nogle ting på markedet og så videre. Og når der ikke har været marked og så videre, så er der jo ikke penge til det. Så der er jo mange ting, der sådan skal gå op i en højere enhed. Men jeg oplever, at der er også, altså jeg har jo faktisk en ganske fornuftig kalender til marts måned, men de har sat sig ikke på, der er ret meget af det, der bliver gennemført. Altså, jeg kan jo håbe på det, men det er jo bare svært. Og meget af det er jo noget, der er blevet flyttet fra sidste år. Ja, ja. Og jeg kan for eksempel blære mig med, at jeg havde sådan et par ældre klubarrangementer i september, som jeg allerede nu har fået at vide, de tør ikke sats på september, så de er flyttet til 2022. Ja, ja. Hold med. Hvordan ser det egentlig ud med hensyn til cirkus? Er der nogle forventninger om, at Cirkus Nemo ligesom er på banen igen i år? Altså, det er jo en spændende ting, fordi direktør Søren Østergaard, han har jo erklæret offentligt, at cirkus kører hele sæsonen. Jeg tvivler lidt på, at det kan altså gøre at starte der lidt ind i april. Men jeg kunne forestille mig, at det måske kan gøres lidt senere, især fordi, at jeg ved, at nu har han fået rekvireret alle de indviklede regler, man skal følge, hvis man skal lave begrænset tilskuerantal, hvordan det hele skal indrettes og centimeter og meter og måles op og indgang, udgang, bar og sådan noget. Ja. Så han sidder og kæmper med sådan en hel telefonbog af regler for at lave forestillinger med begrænset antal mennesker. Så må vi se, hvordan det lyder. Men rent økonomisk kan det godt blive en udfordring, fordi at altså, et cirkus koster jo lige meget, uanset om der er 5 eller 500 mennesker derinde. Jo, men for hans vedkommende er det, at hvis han slet ikke har nogen sæson igen i det her år, så er det ligesom at gå fallit. Men hvis han kan gennemføre på knæ og albuer med begrænset salg, så er det en mindre underskudsforretning. Så han vil hellere gennemføre på begrænset vilkår end helt aflyst, fordi så går det galt. Fordi udgifterne står og tækker hele tiden. Ja, det er klart. Spørgsmålet er, om der også er harmonikatræf for festivaler, som jo ligesom, jeg ved ikke om, altså det er jo lidt på en anden vis, kan man selvfølgelig sige, fordi at de fleste af de der festivaler, de skal jo helst kan løbe rundt, fordi at, jeg forestiller mig ikke, der er mange af dem, der har en stor kasse med penge, som de bare kan stå til med underskud og så videre. Men som jeg har forstået, så har de jo i hvert fald postuleret i, altså i Ærø, at der skal de i hvert fald gennemføre deres harmonikafestival, og det er i slutningen af maj måned, så det er jo stadigvæk inden for den her periode, hvor det er, alle ikke er blevet vaccineret, i hvert fald ikke anden gang. Men det, den ligger lige på vippen, det er slut maj, ind i juni, vi kan jo ikke spå om det, men jeg har bare en eller anden fornemmelse af, at der må begynde at ske noget, men så er det bare, om vi er nået så langt, ikke? Ja, og det, man kan sige, spørgsmålet er jo også, hvor mange har man lov til at være der, ikke også? For det er jo næsten det, der er det springende punkt, fordi at, og er der forskel på udendørs og indendørs arrangementer og den slags ting?
Ja. Men vi må jo krydse vores fingre og håbe på, at det stille og roligt får lov til at åbne op, men jeg må indrømme, at efter vi i efteråret sidste år jo egentlig havde rimelig meget optimisme alligevel, på trods af, at vi nok godt vidste, at der ville komme en hård periode igen, der havde jeg jo egentlig også fået lagt temmelig mange ting ind i min kalender, men jeg så også bare, at de blev fjernet igen stille og roligt, så min optimisme med, når det er folk, de ringer og siger, om vi kan komme ud og spille eller et eller andet. Jamen, jeg siger da, det kan vi bestemt godt og så videre, ikke også, men jeg jubler ikke på samme måde som de tidligere gange, jeg har fået de opkald. Nej, det kan jeg godt forstå. Men altså, jeg bliver ved med at klynge mig meget fast til håbet om, at den der vaccine begynder at ændre tingene. Ja, ja. Lad os håbe det i hvert fald. Og jeg går ud fra, at du skal vel også have sådan et stik på et eller andet tidspunkt. Jeg ved så ikke, snart jeg kommer i den gruppe, hvor de siger, nu er det jeres tur, så står jeg der med armen. Ja, nå, jamen, det, jeg satte også på, at det er det absolut klogeste valg at gøre den slags ting. Og man kan sige, også tage betragtning af, at langt de fleste af dem, jeg spiller for, jo er en risikogruppe. Ja. Så man skal nok ikke lige sende for meget af den retning. Altså, hvis ikke for mig selv, så i hvert fald for de folk, jeg omgås. Så. Jamen, præcis. Ja. Nu er jeg også gammel nok til at have en del kollegaer af den slags, og fordi jeg selv har været omkring at se den skrappe version, så har jeg altså gjort meget ud af en kampagne med at sige, I tror måske, I passer på jer selv. I skal passe endnu bedre på jer selv. Ja. Og lige nu, der har jeg det også sådan, jamen altså, hvis så, at, altså med de her lockdown og så videre, jamen næsten ønsker man, man kunne lukke fuldstændig ned i en måned eller halvanden, eller hvor meget det nu måtte være, så der er, at man fuldstændig fjernet smitten, og så man så kunne starte op igen, i stedet for, at det er sådan noget her, hvor det er, du jo stadigvæk ser folk, der bliver smittet, altså hvad er det jo, 600-800 mennesker om dagen, der bliver smittet, ikke? Ja. Eller der blev i hvert fald registreret smitte, ikke? Ja, så der vil jo hele tiden være et ret stort antal, og det kunne være fint, hvis det var, det kom ned på en 5-6 stykker om dagen, eller sådan noget i stedet for. Men det er nok utopisk at regne med lige nu. Ja. Så. Nå, men du har for længe siden været inde på det. Det skulle bare være et lille hejse, og ja. vi skal nærme os, at vi lukker ned på den her episode. Det må vi nok hellere. Tusind tak, fordi I lige lyttede med til vores årets første episode, eller minisode, som vi kalder det. Og vi vil ikke lige fortælle, hvornår det er, at det næste den kommer, men vi kan fortælle, at der kommer igen på samme måde, som der har været tidligere. Og det bliver simpelthen, så snart det overhovedet bliver muligt. Det gør det nemlig. Kan I have det godt. Pas på jer selv derude, og vi glæder os til, at komme flere podcast, og selvfølgelig også, at vi ses. Selv tak. Farvel. Hej. And nothing else matters. We're together again. And nothing else matters. We're together again.